dermed også vores krop. Men der er mange forskellige ledtyper i kroppen, og de har alle deres egen funktion. Men overordnet kan man sige, at der er 2 forskellige slags led. Uægte led og ægte led. Uægte led har ingen ledhule, og det vil sige, at bevægeligheden er meget begrænset, da brudskvæv eller bindevæv udfylder hulen, hvor bevægeligheden skulle ske. Ægte led har en ledhule, og det vil sige, at knoglerne er frie af hinanden. Ægte led er delt op i forskellige ledtyper. Det er altså forskelligt, hvor meget ægte led er bevægeligt, alt afhængigt af ledskålen og ledhovedets form. Den første type ægte led hedder glideledet og fungerer på den måde, at det har meget glatte flader og ikke så meget bevægelighed, da knoglerne kun laver små glidbevægelser hen over hinanden. Den næste type hedder hængselsled og fungerer omkring en akse og vinkelretter knoglens længderetning. Dette gør, at man fx kun kan bevæge underarmen i 2 retninger, op eller ned. Den tredje type led hedder drejeledet og kan kun bevæge sig om en enkelt akse. Det vil sige, at knoglen bevæger sig om en rotation rundt om ledet. Den fjerde type led hedder toakseled, og her ligger der også i navnet, at det er et bevægelighed mellem 2 akser. Begge akser ligger vinkelret på knoglens længderetning, og det har stor bevægelighed, men det kan ikke roteres. Den femte type hedder kugleledet, og her er ledet treakset. Da det har 3 akser, kan det både roteres og bevæges i de 2 andre akser også. Et eksempel her er skulderen, som både kan rotere armen rundt og tage armen op og ned eller fra side til side. Menneskets skelet består af 208 knogler, hvoraf der findes 3 forskellige knoglegrupper, nemlig rørknogler, som findes i arme, ben, fingre og tæer. Derudover findes de flade knogler, som findes i kraniet, brystkassen og bækkenet. Og til sidst er der de uregelmæssige knogler, som findes i håndrod, fodrod og rygsøjlen. Rørknoglerne sørger for kroppens store mobilitet. De flade knogler sørger for blandt andet for at beskytte hjernen, og brystkassens ribben sørger for at beskytte indvoldene. De uregelmæssige knogler i rygsøjlen sørger for bevægelighed og beskytter rygmarven. En diskus er en gummiagtig skive, som yderst er opbygget af brusk, hvori der ligger elastiske fibre. Under brusken ligger der en central kerne, som indeholder en geléagtig væske, som er under tryk. På grund af det virker den som en fjedrende stødpude. Når der sker en diskusprolaps, opstår der revner i yderbrusken, og på den måde kan den geléagtige væske løbe ud og trykke på de omkringliggende nerver. For at undgå det skal man under tunge løft holde ryggen helt ret, så trykket bliver fordelt over hele diskusens overflade. Hvis væsken bliver trykket yderligere ud, kan den løbe ned i benene og forårsage smerter i hoften og i lår. Hvis man gerne vil lære at løfte korrekt, kan man se på en vægtløfter. Elitevægtløftere løfter op til 5.000 ton om året, og det kan ryggen kun holde til, hvis man løfter på en bestemt korrekt måde. Det er vigtigt under løftet, at man står med let spredte ben, knæene skal være bøjet, og ryggen skal holde så rank som muligt, sådan at benmusklerne bliver brugt mest muligt. Inden vægtløfteren løfter stangen, holder han vejret og spænder i mave og rygmuskler, og den teknik den kaldes bugtryk, og den hjælper med at aflaste rygsøjlen. Ved den korrekte løfteteknik skal man altså huske at have en god balance, ryggen skal være rank, stangen skal holdes helt tæt på kroppen, benmusklerne skal bruges, og man skal huske at bruge teknikken bugtryk. Udover løfteteknikkerne er det vigtigt, at man hele igennem livet har en veltrænet muskulatur med både stærke rygmuskler, men også stærke ben- og mavemuskler. Hvirvelsøjlen har en masse funktioner. Den sørger blandt andet for at bære ens hoved, derudover overfører dens kroppens vægt fra bækkenet til benene, og den beskytter vores rygmarv. Hvirvelsøjlen skal være stærk, så den kan klare en masse vægt. Rygsøjlen sørger også for at beskytte vores nerveceller og hjernen. Hvirvelsøjlen består af nogle gummiagtige skiver, som ligger mellem hvirvlerne. Rygsøjlen er S-formet, og grunden til det er, at den sørger for fjedring og støddæmpning. Knoglerne i hvirvelsøjlen er størst for neden, fordi trykket er størst ved lænden. Rygsøjlen består af 24 hvirvler. Hvirvlen er cylinderformet. På hvirvlen er en benbue, og fra benbuen udgår der 3 tappe. 2 tværtappe og en torntappe, som sidder i midten af hvirvlen. På benbuen er der 4 ledflader, hvor de 2 øverste ledflader danner led med hvirvlen, som ligger ovenover, hvorimod de nederste ledflader danner led med hvirvlen, der ligger nedenunder. Disse led kaldes for glideled.